Hej så, det er Tristan. Jeg vil prøve at vise dig her lige de helt basale ting for at starte Ark op og lige lave din egen karakter derinde, din spiller. Jeg har gået ind og fundet en, der hedder ArkViking.dk. Jeg trykker Join. Spillet det bliver så lige loadet med alle de ting, som er sat op inde på den server. De ting, som de har lavet af specielle ting. Jeg får så mulighed for her lige at lave en spiller. Jeg kan ændre en hel masse ting her lige. Det jeg plejer at starte med, det er lige at ændre navnet. Det standardnavnet er normalt Bob eller Joe. Jeg kalder min Tristan. Her lige kan man vælge, hvem vil være mand eller kvinde. Jeg vælger en mand. Jeg vil ikke umiddelbart gå ind og ændre i alle de ting her, men du kan ændre rigtig meget på kropsopbygning, hvordan man nu synes, man gerne vil se ud. Gør som du har lyst til. Prøv de ting, som du synes ser godt ud eller sjov ud. Det er helt op til dig selv. Jeg har valgt et navn, og jeg vælger lige et sted at starte. Vestzone 2 har jeg erfaring med er et rimelig fornuftigt sted at starte, hvor der ikke er alt for mange voldsomme dyr, man bliver slået ihjel af med det samme. Men jeg kan tage fejl, men jeg prøver lige at starte her i hvert fald. Så er man sådan set klar til at begynde at spille. Der kommer et træhorn eller en trike. Det er en af de dyr, som er neutrale. Den gør dig ikke noget, så længe du ikke gør den noget. Hernede har vi nogle små trillebytter. I dem er der lidt kød. Der er noget kreatin chitin, men de er lidt svære at slå ihjel her i starten. Triken er et rigtig godt dyr at have, men som nystartet, der går man ikke ind og prøver på at slå en trike ihjel, eller det så bliver du simpelthen slået ihjel. Men det her det er sådan ligesom opstarten på, hvordan du egentlig kommer ind i selve spillet. Jeg vil vende tilbage med flere videoer, men det her det var lige sådan i basic på opstarten. Det var Tristan. Hej igen.